Hej så alle sammen, og i dag der skal vi lave episode 2 på vores let's play. Som vi sagde i sidste episode, jeg vil gå ned i mine. Og det skal jeg også lige, ja det skal vi, men jeg skal bare lige have noget. Perfekt. Wow, vi er stærk. Og det bliver snart nat, så det er ikke så godt. Men har vi peaceful eller hvad? Nej, vi har en hund med, det er godt. Som vi sagde i den sidste episode, vi skal også bare løbe rundt og prøve at finde en. Og jeg glemte det her chicken på mig. Okay, jeg kunne lige fire, det er ikke så meget. Men alligevel er det fint nok. Sorry, jeg ikke snakker højt nok. Jeg kan nok ikke høre mig, men jeg snakker lidt højere nu. Sorry, hvis I kan høre min tastatur og mit mus. Eller keyboard eller hvad, men jeg kan ikke gøre for det, fordi jeg har ikke en god mikrofon, så jeg er bare nødt til at snakke foran computeren. Hvor er der en mine henne? Kom nu, der burde sgu da være en mine her rundt om stedet. For satan. Okay, vi skal lave sengen. Det er også lidt mærkeligt, hvis vi ikke laver ting, og vi bare løber rundt om natten. Men der er ikke så mange forhold nu. Der er ikke nogen for. Så vi kan se, jeg sætter lidt lys. Fine. Eller ved I hvad? Fuck det. Vi tager bare den der vej og går op. Det er meget klogere. Vent, var det lava? Jeg så lava der. Wow. Så er en vulkan derovre. Vi går over og tjekker det ud om lidt. Wow, en flyvende land. Der er kun sten her. Yes. Endelig så fandt jeg mere mad. Du skal sgu også lige dø her. Kom her. Got him. Jeg fik da ikke noget med ham der. Nu, eller jo, det fik jeg faktisk. Hvis I kan høre mig alt for meget, eller hvis jeg snakker lidt for højt, så sætter jeg bare musik på. Jeg ved ikke om det er en god idé. For helvede, nej, der creeper det. Okay, jeg fik et chok der. Jeg hader lidt at gå rundt om natten. Kun af han dør. Jeg tror det. Det er en lortemonster på en måde sted. Speed ninja. Min mus får lidt op nu. Nej, er du sød at gå væk, tak. Eller skal I æde? Hallo? Er du sød at gå væk, tak? Sagde så, du skal så gå væk, din lille nar. En hest. Det ligner Jesus. Sorry, hvis jeg hoster lidt for meget. Nu må jeg bare leve med. Jeg har ikke noget liv. Der er en village zombie der. Villager zombie. Sorry hvis jeg ikke går nogen miner nu, men fordi jeg kan ikke finde en minested. Jeg tror faktisk, der er en village der. Wow, holy shit, der er misset. Jeg løber bare væk nu. 31 bacon, eller det. Nej, jeg hader det her shizzle. Jeg sidder og går væk. Escape this shizzle. De er efter mig. Det er sådan en gravelland, eller hvad? Shizzle. Hvor meget gravel er der lige?
Ej, vi skal jo nødt til at finde et normalt land. Vi kan sgu da ikke bo i sådan en klamt sted. Sådan der fandt vi et normalt land. Det var sgu da godt. Nu shizzle, gå væk din lort. Din bøsse. Det er nok derfor du er zombie. Sorry, jeg skulle lige lave et nys. Nu skal vi videre. Shit, det var close det der. Lad mig kigge på, men jeg skulle kigge på sådan en klam gris. Det var godt, der ikke var en witch her, eller bitch, eller hvad det hedder. Det må dog. Boom! Nigga, du fik lidt chop, hva'? Men du fik også lige et chop. Det var ud, men det er lort! Holy shit, det er lækker. Wow, hvad skete der lige der? Jeg bøvser, sorry. Sorry igen. Okay, hvor meget uld har jeg? Okay, jeg har... Boom! Limbus. Kaninja, man kan bare drikke alle. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tager mere med, selvom jeg har 32 eller 33, eller hvad jeg har. Men... jeg tager bare sådan ekstra for en sikkerheds skyld, hvis vi spiser for meget, eller løber for meget. Ja, så ser vi det. Men... fuck, hvor nice, vi fandt en ravine. Det var bare en lille hus. Jeg vil lige være sådan en gravel. Bare mig selv der. Så skal vi bare nogle lille huse. Hvor mine ting her. Bum. Og så er det sidste. Bum. Hvad laver jeg? Holy shit, så det er mizzle. Fuck. Ja, jeg tror vi slutter videoen om 3 minutter eller noget. Vent. Jeg glemte det. Nej. Jeg glemte at ændre, men de teleporter væk fra andre. Hvad laver den der ændre, men? Eller er du sidder og lader være? Du kommer så bange, mand. Det var godt. Lol, alligevel, så vil jeg altså ikke dø, selvom jeg er på vandet. Selvom creepers springer. Okay, jeg kan prøve at slå i den her enderman, for jeg er lidt wild. Sorry, hvis jeg går noget mine nu. Eller, nej, jeg tror lige, der var en mine der. Der. Okay. Shizzle the mizzle. Oh my god, der er jern her. Wow, hvordan døde det med sådan? Og endelig fandt her. Sorry hvis min store knæs eller kigger. Lol. Nej, for shizzle the mizzle. Det er sådan noget. Og min, yes, så fandt vi der i min. Yes, så der var vej hen. Wow, så er det der fangens. Jeg var lige ved at dø. Nej, det der, det er bare... Nej, det mener du bare ikke. Ej, for fucking sake, Bolas, eller hvad det er, eller for fuck's sake. Ej, nej, hvordan kunne vi dø der? Vi var jo i vand. Vi var i vand. Jeg har et hjertestop nu. Okay, vi er næsten nødt til at gå og finde de der ting. Så det er så vigtigt, men så vil den her let's play være lidt for kedelig mennesker skal bare kigge på mig og finde nye ting.
Okay, sorry. Jeg undskylder rigtig meget, hvis jeg skal starte forfra. Eller måske skal vi ikke starte sådan forfra. Måske ved jeg godt, hvad det er henne. Eller måske ikke. Det er ikke den her vej, det ved jeg. Det er heller ikke den her vej, det ved jeg også. Hvorfor er jeg så dum, mand? Det er den der vej, sgu da. Jeg skulle da. For fuck's sake, this shit. Jeg er så dårlig til Minecraft. Nej, for fuck's sake. Ej, lorte, Jesus, man, det skulle være din skyld. Og skulle det ikke. Nej, jeg kan ikke spurgt mere. Men måske kan vi faktisk godt finde det her sted. Altså, det er lidt tæt på, tror jeg. Hvorfor gik jeg ikke bare ind i den der ravine? For helvede. Men tak for at I så med. Håber I vil like og subscribe og kommentar. Og i næste video, jeg ved ikke om jeg finder de ting, men jeg prøver bare at finde de ting til næste video. Men vi ses bare. Peace out, motherfuckers.